En af de soldater, jeg har interviewet, har også skrevet dagbog. Han var udsendt til Afghanistan. Han skrev hver eneste dag. Det var sådan en meget sanselig bog også at læse. Jeg var sådan lidt fedtet af det her ørkensand. Man kunne sådan mærke den der ro, de der ro sider. Og hver eneste dag startede han med, i dag er der kun 88 dage tilbage. I dag er der 62 dage tilbage. Så det var sådan en stor nedtælling til, hvornår han skulle hjem igen.